Johan Dahlin, mandag, der venter der en kamp mod OB. Hvad tror du, det bliver for en kamp? En tæt kamp, som de fleste kamper i Superligaen. Nej, men det bliver sikkert tufft. Nu vandt de sidst og har fået lidt skim på næsen, så det bliver sikkert en tuff kamp. De slog Brøndby hjemme her sidst, gjorde OB. Hvad tænker du om deres styrke for tiden? Ja, styrke for tiden. Jeg fokuserer meget på vårt og det vi skal gøre, ikke så meget på dem, men de har jo et godt hold med et godt fundament, som kanskje måske ikke har gett dem poeng som det burde. De burde ligge højere end hvad de gør, med tanke på hvor godt de har presteret. Lykkes holdet at holde nullet, da I spillede mod OB sidst. Er det noget, I bruger frem mod sådan en kamp rent mentalt? Nej, men vi bruger alle kamper til at forsøge at holde nullet. Det er vigtigt for os. Og defensiven har set bedre og bedre ud, synes jeg. Det er vel kun mot FCK, som det ikke så så godt ud. Men ellers så synes jeg, det ser bedre og bedre ud. I går ind i en vigtig uge, hvor I har tre kampe på 7 dage. Hvor vigtigt bliver det at få mange point med fra det nu? Nej, men det bliver lige vigtigt som alle andre kampe, selvom det er tæt. Men vi vil tage 3 point i hver kamp, og det vil vi even når vi spiller næste uge. Hvor intens er sådan en uge, hvor I spiller 3 kampe på 7 dage? Nej, men det er herligt. Altså, det er ikke så sjovt at træne, når det er sådan her vejr. Da er det bedre at spille kamper. Og så skal jeg lige høre det her til sidst, Johan. Det her målspark, der famøse målspark nede i Sønderjyske. Hvad sker der? Ja, hvad sker der? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, de plejer at blåse kamper af, når det regner for meget eller sneer. Men måske skulle de blåse av kampen i sidst også, fordi jeg synes, det var svært at spille fodbold i den vind der. Det er jo gået verden rundt, det klip der på internettet. Hvad tænker du om det? Nej, det har jeg faktisk ikke set, men det er jo sjovt om det har gått verden rundt. Ja, hvad skal man gøre? Det er ikke så mye at gøre åt det, når det blæser sådan.